dag, så vil jeg lave en dansk video. Jeg vil spille et spil, der hedder Turbo Dismount. Jeg har prøvet det før. Det er sjovt. Men jeg har så købt den rigtige model fra Steam. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Okay. Lad os se. Okay. Jeg er ligeglad med mit navn, jeg hedder bare Gæst. Okay, jeg tager den originale Classic. Ja. Men, hvordan kan man køre den her? Jeg skal prøve at køre udenom. Ja, sådan. Bob, du kan ikke finde noget. Hvad er den her? Jeg er egentlig ikke rigtig aldrig på... Nej, lad os være med at køre den der vej, ikke også? Dummeren ikke. Nej, vi skal lige ud. Er det klar? Fint. Han vil klare alting med hans røv. Fuck, det var engang sådan lidt vildt, hvordan kan jeg bestå? Eller, hvordan kan jeg complete den her? Nej, så bare reset. Se, det mener meget sexy. Yes. Se, jo. Hvad skete der lige på hjulet? Sprang det? Du hænger nu bare. Jeg må se. Han er sådan like. Jeg vil ikke kigge på dig. Okay, kør lige replay. Jeg forstår ikke, hvad er det, der siger bange lige der? Ja, så flyver du af. Han er sådan, like, gemme dig. Okay, jeg tæller til 10. Det er som om han er det. Ellers sådan, jeg gider ikke se på dig. Okay, lad os prøve nogle flere biler. Token Bird. Ej, den var der ikke sidste gang, jeg var inde. Hvorfor nogen? Lol. Okay, lad os tage den. Kom så, kør. Bare trist, at I ikke kan høre det her. Fuck. Den klukkede, mens den kørte. Okay, lad os prøve en anden pose. Lad os prøve den her. Okay.
hvad er det? Har den her overhovedet udstængerør? Eller fandt det? Nej, ingen replay. Jeg skal prøve en ny bane. Jeg skal prøve den her. T-Junction. Jeg er ligeglad. Okay, lad os prøve en anden bil. Lad os tage den Pink Lightning. Så tror jeg, at vi skal sætte nogle turbopads op for at gå på den over. Jeg har spillet der tidligere i dag. Der kan man godt nok over 2 gange i træk. Og vi kører lige ud. Kom så, kør. Så det er da smart. Når jeg får en screen recorder app, så tror jeg også vi skal spille det. Ja, New High Score. Lad jeg også prøve The Witch. Et eller andet. Han kan sidde på sådan nogle mærkelige måder. Lad os prøve den næste. Den er så mærkelig ud. Hvis bare en snums var lidt længere ned, så kunne han få den brændt. Alright, lad os køre nu. Og det er den hurtigste bil i fri version. Det må gøre så næs. Jeg tror, at vi lige tager den sidste bane et par gange, og så tror jeg heller ikke, at min computer kan klare sig meget mere. Jeg har en idé. Jeg prøvede den her tidligere i dag. Der så jeg ikke, man kunne shift vehicles. Okay, turbopad. Brick wall. Vehicle. Den her. Den har jeg på. Hvordan kan jeg ikke gøre det der? Hvordan i hele verden har en ting, han skulle overleve det? Lad os tage den. Jeg tror hvis den er sjov. Kør. Og Quicksand kommer op i fart. Jeg tror hans ben bliver brændt. Godt det ikke er mig. What the? Nu er han Superman, han flyver. Ikke mere. Hvad den? Nej, han mistede en arm. Den ligger. Eller var det ben? Han mistede et arm og et ben i den samme side. Herman med kun 2 ting på sin krop. En arm og en ben og et ben. Han prøver at køre turbo. Okay, kører. Hvad laver den her bil? Turbo! Wow! Shit, det må gøre en masse. Nu har han ikke den nogen smør. Replay, jeg kan godt lide replays. Replay. Nej. Det må gøre næs. Men jeg tror, at jeg vil sige hej for i dag. Og så tror jeg vel, der vil komme nogle nye videoer senere. Hej.